Same. Nøjeren. Er det ikke en... Bor der stadig, eller hvad? Prøv, det ser bare en, jeg fucking kender, der bare sidder der. Skal vi vide? Synes jeg, vi skal vinde nu. Macho! Ej! Nej! Macho! Vi beder vi er. Hvorfor er der ikke nogen, der virker? Hvor er min lille en? Jeg har en, der er lille. Ja. Cookie-manden simpelthen. Okay, hold da op. Hvad er det dog for noget, jeg er vidne til? Nu skal du ikke holde kæft. Du skriver bare. Skid 5 ind i det her. 5 er snart i hovedet. Nu prøver jeg på at løse, var virkelig dårligt. Jeg kan skrive. Jamen jeg skal bare... Jeg accepterer bare de følgeanmodninger, når det er. Så må du bare lige anmode mig på Insta. Der er fucking mange, der faktisk har anmodet mig det på den her live. Hvor gammel tror du, jeg er? Jamen det er jeg også. Minus et år. Hun er 17. Altså. Vi ses, Gertrud. Vi ses, du. What the fuck? Hej. Jeg siger bare, jeg synes sgu stadig, det er sygt. Vi kommer op på 200 før. Der var 200 seere herinde. Jeg siger det bare. Føler jeg mig kendt nu? Lidt. Hej. Tak for rosen. Hvor er det koldt derinde. Jeg burde faktisk virkelig se min søster. Hvad er det, min søsters veninde, der bor her? Ja. Det er koldt. Nå. Hvis du gør det på dig, jeg har en ring på dig. Altså, man kan godt se, at jeg er blevet brun. Elsker. Men jeg bliver ikke brun her, det er fucking irriterende. Ej, nu er jeg kraft med hæk igen. Jeg snakker for meget. Knipper for lidt. Okay, jeg bruger faktisk virkelig meget min tunge. Sorry. So beautiful, thank you. Hej, Baskani! Pigerne, de siger, ulalala. Nej, men jeg kan snakke græsk. Jeg kan snakke dansk, engelsk, lidt græsk. Jo, så kan jeg godt lidt tysk. Lidt. Sådan noget, man lærte i folkeskolen. Ja. Men jeg var sgu aldrig til de der tysk timer. Gad jeg kraften ikke min tid på. Men alligevel jeg gik ud med 4, tror jeg. Imponerende. Jeg er 17 år, det hed. Okay, fedt du fra Indonesien. Altså, Danmark.
Pigerne, de siger, oh la la la. Fuck, den der sang sidder fast i min hjerne. Jeg kunne kun ikke fjerklæs. Men jeg var faktisk fucking god til tysk. Det var jeg. Men så gad jeg ikke sådan rigtig følge med til sidst. Og så, ja. Så slækkede jeg faktisk bare det sidste. Og altså 9. klasse i folkeskolen, det slækkede jeg synes bare. Jeg lavede ikke en skid, jeg forstår det ikke. Jeg kom ud sådan med sådan okay godt snit. Jeg forstår det ikke. Men ved du hvad? Det er sgu fint med mig, altså. Jeg bestod. Og nu går jeg på gym, så alt er fint. Hvorfor fuck ser det her øjenbryn så bollet ud på kamera? Det skal det ikke. Sådan der. Jo, du er single. Fint, at du så blandt brunet. Mest brunetter faktisk, har jeg mærke til. Thank you. Der er ingen grund til at blive frem. Where are you from? Danmark. Prøv en nabo, synes bare sådan, du ved, skrive sådan Danmark over hovedet. Altså, det er ting, der lort, det kan komme af. Fuck. Au, for helvede. Smut. Jamen, hej Markus. What the fuck? Hvorfor vil jeg låne nu af? Ej. Nu skal du bare i veninden. Nej, okay, det vil du ikke. King China. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. King China. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Nej. Det kan jeg heller ikke. Jeg kan sgu ikke snakke kinesisk. Men jeg kan snakke kroatisk. Jonas er too long. Nej, de er sgu da ikke. Det er så kan stikke folk ned. De er flotte. Nej, de er flotte. Yes, I do. I'm very Christian. You don't have. Hello, hello. Men det skulle da fedt, du kan snakke kinesisk. Jeg vil fandme ikke have tålmodighed til at lære. Ja, dap, dap. What a love. Fuck, det er til mig, det her klidsmærke af. Vældig bra. Hvad så? Hvad laver du? Du er så sød. Hvor sød. Hvor er du sød, tak. Thank you very much. Jeg er så dårlig til sådan noget. Begynd mig. Nej, det er en dansk life. Der er 93, der sidder og glor på mig, Emma. De skriver, at jeg er smuk og alt muligt. Ja, siger du bare. Og de sender mig penge eller gaver.
Ja. Vi deler pengene. Okay.